som man må klippe i. Og så har I simpelthen jeres egen lille upcyclede vante her. Sidder du også og er hjemsendt på grund af corona? Det er der rigtig mange skolebørn, der gør lige nu. Og der er rigtig mange forældre og bedsteforældre, der også er hjemme med de her hjemsendte børn. Og sådan er det jo. Sådan hænger verden sammen. Det er der ikke så meget at gøre ved. Men jeg har valgt at dele den her video med dig for at gøre livet lidt mere hyggeligt, lidt lettere og måske endda lidt sjovere. Jeg har lavet en vejledning til, hvordan du kan slagte en sweater og lave dit helt eget vantedesign, så du syr nogle vanter ud af en gammel sweater. Og det her, det var jo en del af et forløb, som jeg selv bruger lige nu, faktisk i dag og i morgen, hvor jeg underviser børn via Teams i håndværk og design. Og i dag og i morgen, det er så for nogle dage siden, når du ser den her video her. Men det er okay, jeg snakker med fremtiden. Det er gået rigtig, rigtig godt, og rigtig mange, der har delt på Instagram, har sagt, Charlotte, jeg vil ønske, at du var mit barns håndværker og designlærer lige nu her, når de er hjemsendt. Det tager jeg jo som en kæmpe stor cadeau. Det er jeg jo super glad for. Jeg er overhovedet ikke verdensmester i at være håndværker og designlærer. Det er jeg ikke. Men jeg underviser rigtig meget online, så jeg greb bare chancen med det samme og havde et forløb lidt i ærmet. Jeg havde tænkt, at jeg skulle lave det med dem senere på året. Jeg havde også tænkt, at jeg skulle lave en video her til kanalen med det. Godt nok lidt anderledes, end den er blevet. Nu henvender den sig til børn. Teknikkerne er lidt mere enkle. Jeg tænker, man kan være med fra en 4. til 7. klasse, tænker jeg sagtens kan være med her. Måske der er nogen, der er lidt yngre, hvis de har nogle forældre til at hjælpe sig. Det er, eller bedsteforældre, eller tante, eller onkel, eller hvem det nu kan være, en større søskende. Så kom og vær med. Og ja, del med hashtagget, hvis du deler på de sociale medier. Så synes jeg, du skal dele med hashtagget, der hedder Corona Hjemmeskolevanden. Jeg skal nok lige skrive det her hen over teksten, sådan så du ved det. Fordi at jeg vil jo elske at se alle de her vanter her ude i verden spænde om sig. Så have det rigtig godt. Se den her video. Glem ikke at give en tommel op. Og ja, glædelig jul. Vi ses. Og det vi laver, det er, at vi først laver et mønster, eller det passer faktisk ikke. Allerførst, så finder vi en eller anden form for en gammel sweater, som man må klippe i. Det kan være en, der allerede er hul i. Det aller bedste, det vil være en, der er blevet vasket forkert, sådan så den er krympet. Det er faktisk de allerbedste til det her. Det havde jeg ikke selv lige nogen, der var krympet lige nu. Det har jeg nogle gange. Det sker desværre med strik nogle gange, at man kommer til at krympe det jo. Det næste, I skal, og det er i videoen det hele, det er, at I skal have tegnet en højre og en venstre skabelon. Så skal I klippe ud, sådan så I har et mønster i to lag af sweateren. Så der er altså to lag her, som I lige sætter sammen med nål. Og bagefter, så lægger I retsiderne mod hinanden, syr sammen og vender retsiden ud. Og så har I simpelthen jeres egen lille upcyclede vante her. Sådan der. Det du skal bruge i dag, det er, at du skal bruge et stykke papir. Jeg har taget et stort stykke papir for syns skyld, og du skal bruge en nål til at sy sammen med. Jeg har taget sådan en rød nål, sådan så I bedre kan se, hvad I skal. Noget tråd eller noget garn til at sy sammen med. Spritus, papirsaks og eventuelt en stofsaks. Det kommer lidt an på, om I går op i det med sakser derhjemme. Og så skal vi altså bruge en sweater af en art, eller en bluse. Og jeg var så heldig, jeg var på genbrug, og jeg fandt sådan to striksweatre her. Den ene herovre, den synes jeg faktisk er lidt for pæn til at kunne finde på at gøre noget ved den, før den lige er blevet vasket en gang. Så den tager jeg allerede væk. For det kunne måske godt være, at den bare kunne vaskes og så kunne bruges. Men den her, den er ikke særlig pæn at sy sammen. Og undskyld, hvis det var, at jeg havde den. Den er ikke særlig pænt syet sammen, men jeg kan ret godt lide mønstret i den. Og den er strikket rigtig fint, og den har en god rib hernede. Det er lige præcis det, jeg skal bruge. Men allerførst, så skal jeg lige have tegnet mit mønster. Og det er her, sprittusen den kommer ind. Så jeg tager min hånd, lægger den på papiret, ligesom hvis det var en handske. Og så skal jeg ligesom beslutte, hvor langt vil jeg gerne have skaftet skal være på min handske. Lad os bare se her.
Og så tegner jeg ikke helt selv ind med hånden. Læg mærke til, at jeg tegner ligesom bare udenom hånden. Der er ligesom lidt at give af. Og det skal der være. Og yderligere, når jeg går i gang med at klippe, så klipper jeg ikke på stregen, men jeg klipper sådan ved siden af stregen. Og det vil jeg lige vise, hvordan jeg gør. Og det er det, man kalder et sømrum. Så jeg klipper op her. Og klipper sådan. Og der skal ikke så meget til her. Bare lige lidt, sådan, så den lige får lidt ekstra. Udover det ekstra, som det var, vi tegnede. Så kan det være svært her ved tommelfingeren lige at dreje. Kommer an på, hvor behændig man er med en saks. Så starter jeg bare hernede fra. Her ved tommelfingeren, der synes jeg måske, at jeg har givet lige lovligt sømrum. Kan jeg se. Så klipper jeg lige op. Se, så stoppede jeg der igen. Klipper jeg lige lidt af det her væk, så det ikke er i vejen. Se nu her. Så tager jeg også lige og klipper det her væk. Så er det ikke i vejen. Og så er det nemlig nemt at komme omkring tommeltotten. Prøv at se her. Goodie. Så er vi nede omkring tommelfingeren. Så er nogenlunde. Og det er så, skal jeg huske, når jeg skal tegne. Så det her, det er højre. Jo. Det her, det er venstre. Så på den ene side, den der passer på højre hånd, når I lægger højre hånd på, der skriver I højre. I kan godt se, at venstre hånd passer ikke. Så vender I den om, så passer venstre hånd på. Højre hånd passer ikke rigtigt på. Tommelfingeren er der, den er jo der. Der skriver I venstre. For så er I fri for at lave to mønstre. Så behøver I bare at lave et mønster. Det er sådan et lille tip, hvis man nu er, ikke har så meget papir, som jeg nu har. Godt. Væk med tusen nu, væk med papirsaksen og væk med det der ekstra stykke stof. Nu skal vi så i gang her og prøve at se. Jeg vil jo gerne bruge ribkanten. Skal vi have lagt det her ordentligt. Nu har jeg fået vendt min sweater ordentligt, og det jeg skal være sikker på, det er, at jeg ligesom får glattet den ud, så den ikke buler bagpå. Og en striktrøje er det ret nemt at mærke, om den buler. Hvis du nu bare kun bruger en helt almindelig sådan sweatshirt, en t-shirt, så kan det være lidt svært. Godt. Så lægger jeg min første vante på her. Her kunne man bruge nåle hele vejen rundt. Men det er jeg ikke sikker på, at jeg har derhjemme. Derfor har jeg et andet tip. Nu må man ikke tegne forkert, for nu tager jeg sprittus igen. Og jeg kører den her så langt ud til kanten, som jeg kan. Her. Sådan der. Jeg kunne nok godt køre den længere ud til kanten, men det vil jeg ikke, fordi den her sweater her, den er faktisk strikket med sådan en lille smule taljering her, så jeg vil ikke ud i nogle indtagninger. Så nu tegner jeg. Jeg holder nu her på. Det kan være en god idé bare at lægge sin hånd på og lade den blive på. Og så tegner jeg bare lige her med sprittusen. Og passer på, at jeg ikke får flyttet den. Hvis du har nogle nåle, så synes jeg, du skal sætte nåle i. Men hvis du ikke har, så kan det her altså også godt gå. Sådan der. Og det behøver ikke at være super tydeligt, bare jeg sådan lige kan se det. Kan jeg lige tegne lidt op igen. Pas på, at I ikke kommer til at tegne ind på selve, hvad hedder det, mønster her. Nu har jeg fjernet min højre hånd. Jeg klipper ikke med det samme. Jeg tegner også lige min venstre. Og den ligger jeg så ikke langt ud til siden, den ligger jeg faktisk ret tæt på her. Der er måske bare lige to fingre imellem her. Sådan der. Og så gør jeg det samme, så tegner jeg også den på. Jeg kører sådan både op og ned, når jeg tegner her. Og hvorfor er det, at jeg tegner begge to på én gang? Kan ikke hjælpe det? Det gør jeg jo, fordi at jeg vil være helt sikker på, at jeg har min højre hånds luffe og min venstre hånds luffe. Så starter jeg med et grovklip, og man kan gøre det
hvis man er bange for, at der er noget, der løber. Det kan være, at man har lidt mere end én synål her. I kan se, jeg har rimelig mange synål. Så det, jeg gør nu her, det er bare lige for at være sikker på, at der ikke er noget her, der skrider. Så sætter jeg lige en synål igennem de to lag her. Derover. Og herover. I kan se, det er næsten ikke vildt, hvad siden man stikker mig igennem sådan en trøje her. Og så kan det også være, at jeg lige har en med her, for jeg skal ikke sy nu. Til tommeltotten. Sådan der. Og til den anden tommeltot. Så tager den her. Sådan der. Så kan jeg lægge den tilbage i mit hylster. Det kan være, at I har lånt nogle af jeres mor. Eller bedstemor eller et eller andet. Så der, jeg kan skynde mig at sige, at det er så vigtigt, at man passer på dem. Fordi hvis jeres mor eller bedstemor eller tante, onkel, hvem er det? Hvem det nu kan være, godt kan lide at lave håndarbejde, så ved jeg, at de er lidt ømme omkring deres nåle. Det er nemlig selv. Men en ting, de er endnu mere ømme omkring, det er altså saksen. Og jeg har lige nu her faktisk bare taget en køkkensaks. Sådan der. Godt. Nu har jeg grovklippet. Sådan der. Og det samme, det gør jeg herovre. Så er det blevet en crop sweater, det her. Og så klipper jeg lige ned her. Jeg kunne faktisk allerede nu godt bare klippe ned her ved siden, for I kan godt se, at det er bare sådan lige kant. Og hvis I nu tænker, det der er en mega god julegave i det, Charlotte, så er det det. Hvem vil ikke blive glad for sådan et par hjemmelavede vanter? Men husk nu lige at spørge, om I må bruge og klippe i det, som I nu har valgt at klippe i. Jeg har skrevet det ud, at det er vigtigt, at man lige har spurgt først, så der er ikke noget værre, end hvis ens mor lige bliver lidt sur over, at man har taget hendes yndlingssweater og klippet i den, vel? Det kan godt være, at hun bliver lidt træt af situationen. Læg mærke til igen her, ligesom med papiret, så ind og grovklip, for jeg klipper jo gennem to lag nu her, og her ved handsken, der er der altså en lille smule vigtigt, at vi ender og klippe bare en lidt pæn, for ellers så bliver det altså ikke sådan super godt, hvis man klipper grimt og skynder sig. Det er bedre at bruge lang tid. Og hvis man har brug for at have flere nåle i, så sæt endelig flere nåle i. Sådan der. Klipper den anden. Jeg klipper først den lange kant her. Det er altså den kant, den her. Det er den lange kant. Det er den første kant, jeg klipper. Sådan der. Og væk den. Så vender jeg det lidt. Jeg lægger mærke til her, hvordan jeg både vender mit arbejde og styrer med saksen. Nu er jeg nået til, hvor jeg faktisk skulle vende den vej. Det kan jeg ikke. Men jeg klipper lige skrå igennem her. Jeg har min tommeltot, der kommer her og vender den op. Så det her, det klipper jeg lige væk. Det er det der grove klip igen. Sådan der. Så vender jeg. Og klipper. Hernede til, hvor tommelfingeren den ligesom slutter. Så klipper jeg ind her fra siden af. Og nu er det lige, man skal have tungen i munden. For prøv at se her. Jeg har ikke fået klippet lige godt igennem begge lag. Så jeg er nødt til lige at holde lidt op i det hele og se, hvor er det, det går galt. For jeg skal ikke bare gå i gang med at klippe lynhurtigt her. Så går det altså galt. Og så svinger jeg rundt her igen. Shup. Sådan. Væk med striktrøjen. Nu gør jeg klar til, at jeg kan sy, så jeg starter med at tage en tråd. En tråd, den må ikke være længere end fra spidsen af din finger og op til armhulen. Så klipper du den. Det er bedre at sy flere gange med en kortere tråd. Ellers så kan der let gå knude på. Jeg lægger den ene vante væk. Sådan der. Og lige nu her, der har den jo retsiderne ude. Så jeg tager min nåle ud her. Og når man syr sammen, så syr man sammen med vrangsiden ude. Så jeg skal altså have, hvad hedder det, retsiden her til at pege ind af her. Det er retsiden. Det her, det er vrangsiden. På en sweater er det rigtig nemt at se. Hvis nu man er indehaver af en symaskine,
og man er god til at sy på den, så må man rigtig gerne sy det her på symaskinen. Men jeg går ikke ud fra, at I alle sammen er. Jeg vil anbefale, at hvis man syr det her på symaskinen, så syr man med det, der hedder jersey sting, fordi det er strækbart stykke stof, og med en stinglængde på 3,5. Og jersey, det er den der siger 3 lige ud og en zigzag, 3 lige ud og en zigzag. Men jeg går ikke ud fra, at det er alle, der har det. Godt. Så tråder vi nålen. Kan I huske tricket her? Læg tråden hen over nålen. Fold tråden. Og det er uanset, om I bruger garn eller sytråd, eller hvad I nu bruger. Nu er tråden foldet. Presser godt sammen. Kør den igennem nålen. Og så skal den altså ikke være sådan super lang her. Der skal være en kort ende og en lang ende. Hvis du syr i sådan en joggingtrøje, så kan du binde knude for neden. Men hvis du syr en striktrøje, ligesom jeg gør nu her, så skal der altså ikke nogen knude på. Så starter du med at gå herover og finde et eller andet sted, hvor du lige kan starte. Sådan så du starter lidt inden. Sådan der. Godt. Og så skal der være cirka så meget her tilbage til, du kan hæfte med. Prøv at se her. Nu tager jeg lige noget, I kender. Jeg tager en tus her. Det er sådan lidt over en halv tus længde. Godt. Så skal jeg i gang med at sy. Og igen, så gør jeg det, at jeg holder på det hele. Jeg har sat lidt nål i. Og så går jeg i gang med for eksempel kastesting. Sådan her. Godt. Jeg sørger for at sy sådan ret tæt. Og når jeg vælger kastesting, når jeg syr med børn, så er det fordi, det er et af de sting, som der er lette at huske og let at få til at ligge pænt og så videre. Jeg skal huske at stramme godt til her. Så prøv at se her. Så nu vil den gerne ligge sig hernede under, det må den ikke. Den skal heroppe og ligge. Så hjælper man den lige lidt. Og prøv nu at se her. Jeg har valgt en tråd, ikke? Jeg har valgt en tråd, der har næsten samme farve som det, jeg arbejder i. Det er vigtigt, at man ikke sidder med det sådan her, som jeg gør nu. Det er kun for at komme lidt tættere på at vise. Prøv at se her. Jeg syr ind under. Det er opvaskemaskinen, I kan høre. Jeg beklager. Det er jo sådan en rimelig lynhurtig coronavideo, jeg lige skulle lave her. Så jeg måtte nødt til at vente til min datter, hun var puttet. Og så kunne jeg gå i gang med at filme den her. Sådan her. Jeg syr altså rundt. Jeg tager garnet rundt om her. Går ind på vrangsiden og går op igen. Sådan der. Og jeg syr ret tæt. Læg mærke til her, hvor tætte stængene de er. Sådan der. Så syr jeg bare videre. Og jeg skal jo sy hele vejen rundt. Og på et tidspunkt, så løber I tør for trådet. Men det gør ikke noget. Pas på det der med ikke at sy alt for meget tråd til, så I bare sidder tilbage med sådan en lille fesen ende på en kvart centimeter. Det går ikke. Der skal der noget mere tilbage. Sådan der. Det her, det går ikke hurtigt overhovedet. Slet ikke. Det går faktisk lidt langsomt. Det er lidt hyggeligt. Sådan der. Se, nu begynder jeg. Når jeg kommer her, så begynder jeg sådan, så den her ende her, den er ved at blive syet fast sammen med det her. Så er det altså vigtigt, at jeg lige trækker lidt i den. Jeg kan godt sy lidt endnu, inden jeg skal hæfte min anden. Sådan der. Og sådan der. Godt. Hvis man nu er i en striktrøje på, så her, jeg har det her tilbage. Cirka den samme slags ende, som jeg havde hængende hernede. Jeg tager lige en til. Sådan der. Det jeg gør, når jeg skal hæfte her, det er, at jeg bare kører den her vej. Og kører ind under nogle masker her. Sådan her. Det kan også være, at du allerede kan strikke. Og så kan det være, at du kan en anden måde at hæfte ender på. Så bruger du den, fordi det her, det er den absolut letteste måde at hæfte ender på. Det er den første måde, jeg lærte at hæfte ender på.
Nu har jeg syet hen her cirka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gange i hvert fald. Og når jeg så har syet 7 gange hen, så drejer jeg nålen, og så syer jeg tilbage igennem det. Prøv at se her. Ind igennem det her. Det er vigtigt, at man kun er lige her i det bagerste, at man ikke kommer til at sy igennem begge lag. For hvad der sker, hvis jeg kommer til at sy igennem begge lag herinde i midten? Sådan der. Den her ende her, den behøver ikke at klippe. Den lader jeg bare hænge her. Så skal der nyt garn til. Spidsen af tommelfingeren op til armhulen og klip. Sådan der. Tråd nålen. Læg garnet hen over nålen. Fold det hen over. Træk den af. Sådan der. Før den igennem. Nu kunne jeg jo hæfte. Jeg har jo min hæftning her. Så kunne jeg hæfte lige ovenover. På samme måde. Se her. Kan I huske det? Så den her gang, så prøv at se det, jeg gør. Da jeg lader tråden ligge her. Jeg tror faktisk, jeg syr for den anden ende af. Det er bedre. Sådan her. Så jeg starter ind midt på vanten igen. Det var lige mig, der havde glemt, hvordan man gjorde. Og så lader jeg tråden enden ligge hen der. Og det jeg gør nu, det er at syre ned i en tråd rundt om enden. Slup. Ned i en tråd rundt om enden. Ned i en tråd rundt om enden. Det der sker nu her, det er jo, at jeg får puttet enden ind, ligesom før, hvor vi syede den igennem tråden. Så den her gang, der syr jeg bare uden om enden her. Det er sådan, man får hæftet den. Den vi har hernede i ribben, den skal man hæfte på en lidt anderledes måde. Så derfor så lader jeg den bare lige hænge lidt. Sådan der. Godt. Så skal jeg hen og sy kassestingen igen, og I kan se, at jeg er kommet lidt for højt op. Så det jeg lige gør, det er, jeg bare lige syr lidt ned. Syp, syp. Syd bare lige ned lidt her. Sådan der. Og så går jeg igen i gang med min kassesting. Jeg når nu her i den her video her kun og sy den ene vandende. Fordi ellers så bliver det en meget lang video til jer, og jeg skal jo også lige nå at klippe den. Sådan der. Jeg syr igen med min kastestænge, som de hedder de her. Rundt og rundt. Og ikke for, nu kunne jeg godt blive lidt utålmodig måske, og sådan tænke, ah, det er okay, jeg giver den bare lige lidt, lidt mere plads. Det skal I endelig for guds skyld at være med. Så hellere tag en lille pause. Gå hen i køkkenet og tage lidt at drikke, og så kom tilbage igen. Jeg kan godt lide at sætte sådan en regel for mig selv, når jeg syr i hånden. Så sætter jeg uret på min telefon til at ringe. Når der er gået 20 minutter, det kan også være kortere for dig, det kommer an på, hvad du lige synes er bedst, men når der er gået 20 minutter, så ringer uret. Og så laver jeg noget andet i 3 minutter. Og så går jeg tilbage til arbejdet igen. Og det er også det der med, jeg kan godt lide at komme op af stolen, lige få bevæget kroppen en gang. Så særligt nu her, når I ikke er derhjemme, eller når I ikke er på skolen, når I bare er derhjemme, så er det rart det der med lige at komme op, få en hurtig break, en brain break. Det er rigtig godt for kroppen. Sådan altså, nu lader den så lidt tilbage den der, det vil jeg helst ikke have, så lidt frem med den. Og selvfølgelig, hvis du har symaskine, så går det her rygende stærkt. Prøv at se, nu er jeg lige ved at være der, hvor jeg ikke kan sy længere med den her. Så det er ikke så langt, jeg når ad gangen. Og det er okay. Kan I huske det? Ind under en maske og rundt. Ind under en maske, eller ind under en tråd og rundt. Prøv at se her. Ind under, sy op. Se, nu tabte jeg min tråd, fordi den er blevet for kort. Så har jeg et lille trick, så syr jeg halvvejs ind under min nålen. Og se her, så gør jeg det der med tråden igen, hvor jeg lige folder den hen over nålen og får den ind igennem. Syp. Sådan der. Og syr igennem. Og så skal jeg sy tilbage i det hele her, for lige at få låst tråden lidt. Sådan. Nu syr jeg lige hele vejen rundt her. Og så, det filmer jeg ikke, mens jeg syr hele vejen rundt her, for det er jo bare med kastesting og med at hæfte og sætte nyt garn til. Jeg viser lige, hvordan jeg sætter nyt garn til en gang til. Så ud fra tommelfingeren holder man i garnet, kører op til armhulen og klipper. Sådan der. Tråd af nålen. Syp. Ligger tråden her. Og så syr man under en tråd
og hen over den her, så man ligesom får syet den fast. Syb. Og jeg er jo venstrehåndet, så jeg er jo godt klar over, at nogle gange så kommer jeg til med min arm og skygge lidt for kameraet. Men jeg tænker faktisk, at det er okay for den her vinkel her. Sådan der. Så syr jeg bare hen over her. Igen sådan 7-8 sting skal der til. Det er meget godt. Og det sidste sting her, hvor man syr tilbage og kommer ned her, det gælder altså med som det 7. eller 8. sting. Det må ikke være mindre end 7 sting, vel? Det må I love mig, for så bliver den ikke hæftet godt nok. Så første gang I bruger den, så ryger det hele op. Sådan der. Hvis I har læst Hodja fra Pjort, så kan I huske, at far Hodja, han er jo en skrædder, og han syr med lang tråd. Han syr med så lang tråd, at han er skilleøjet, sådan så hans ene øje, det skiller til den ene side, og det andet øje skiller til den anden, for han både skal holde øje med det, han syr, og skal han holde øje med nålen, når han trækker nålen ud sådan her. For at se, nu skete det her. Så trækker jeg bare lidt i nålen, så kommer den her fri. Det må endelig ikke være dovne skrædder. Så nu syr jeg lige hele vejen rundt her. Hernede ved tommelen, det vil jeg lige vise, hvordan jeg kommer rundt om hjørnet her. Prøv at se her, jeg syr helt hen til hjørnet. Når jeg kommer ind i hjørnet her, så skal jeg jo til at have vendt. Og der er det altså vigtigt, at jeg får vendt på en måde, så jeg stadigvæk syr kastesting ret tæt. Så hernede i hjørnet, der får jeg altså syet min kastesting endnu tættere end før, for lige at forvente det hele. Det er altså vigtigt, at man ikke springer noget over her. Sådan der, så fortsætter jeg bare. Nå, nu har jeg fået syet hele vejen rundt her. Så skal jeg have hæftet de her ender her, det lovede jeg at vende tilbage til. Det man gør her, det er simpelthen, at man ligesom kører sådan en slynge rundt om, hvis der er en rib, vel at mærke. Hvis der ikke er en rib, så hæfter man ligesom før. Og det jeg ligesom gør, det er at gå ind med min nål, og køre i sådan en slynge bevægelse rundt om ribmasken her. Og det gælder jo altså kun, hvis det er strikket, for jeg ved jo godt, der også godt kan være en rib i sådan en jogging sweater. Men der kan man altså bare ikke gøre det her. Der må man bare hæfte helt af bindet. Måske bare ved at sy den her vej op i stedet for. Sådan der. Trækker jeg lige lidt igennem. Og så gør jeg det igen. Jeg gør det hele vejen op her. Og det her, det gør jeg sådan cirka. Ja, ikke helt 10 cm, men måske i hvert fald 8 cm op. Enden her, den er lidt for lang. Men klip den endelig ikke for kort. Prøv at se her. Jeg lader så meget enden hænge her. Det gør jeg altså, for at det ikke skal travle op. Så hæfter jeg lige den herovre. Den, der var lang nok, til man lige kunne køre en tur herovre også. Tjup. Så jeg går altså rundt om masken. Trækker lige igennem her. Så kommer jeg helt tæt på. Så jeg går rundt om masken, rundt, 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 og rundt. Lige om lidt, så siger jeg opvaskemaskinen, bip, bip. Jeg beklager, jeg er nødt til bare at filme igennem, for det er lidt sent, det er. Ja, det er jo vores plan O, ved I nok. Nu bliver det til det her derhjemme. Sådan der, den her, den klipper ikke. Nu skal vi have vendt retten ud. Forsigtigt uden at hive i det. Får man lige vendt den om. Det er jeres baby. Tænk på det. Her en lille nyfødt hundevalg. Vær god ved den. Tommeltotten er svær. I går lidt ind i handsken her. Så begynder jeg at tage fat i noget af det. Se om I kan få noget af det med ud. Vend lige så forsigtigt. Sådan der. Brug tommeltotten nu til at komme ind i tommeltotten til sidste her. Og så nuller den ud på plads. Og når det hele er nullet ud på plads. Sådan der. Så kan man jo prøve sin vante på og se om den passer. Det skulle den jo gerne, for I har tegnet den efter jeres egen hånd. Så har I simpelthen fået upcyclet en sweater, der måske skulle have været smidt ud. Nu er den blevet til et par gode luffer. Hvis I vil have den forstærket yderligere. Hvis I tænker, Charlotte, jeg ved godt, du sagde, at
jeg skulle sy med sådan nogle lidt tætte sting, så kan I gøre det, at I herude, rundt i kanten her, lige syr sådan nogle lige udsting hele vejen rundt, og dem kender I godt. Men ikke for tæt her, for så kan I se, så tommeltotten, den forsvinder. Sådan der. Så det var altså vanter fra en gammel sweater. Det kan man sagtens.